naturens gyldne skygge, finder vi en rest af det gamle indianersamfund aztekerne. Aztekerne blev i 1400-tallet fordrevet af spanierne, og de søgte tilflugt i Lucandalen. I mere end 600 år har de levet af at bo og handle, og ingen har kendt til deres eksistens. I landet hersker en konge ved navn Zorro, som ganske ung blev gift med den yndige Almona, og året efter fødtes deres første fødte, en lille prinsesse, som i folkemunde blev kaldt Camillano, til navn Morgenbrøds prinsesse. Camillano var nu en ung og smuk prinsesse, som elskede folket, men kongens begav efter magt, guld og penge, og efterhånden ødelagt deres tillid. Men jeg er ikke sikker på, at folket vil følge hende. Vi må hjælpe hende med at herske og give dem et lykkeligt liv. Lad os fremstille en forskygge af Gud. Først tager vi noget af Camillianos skyldne hår og blander det med tagens skarpe tunge. Det hele blandt skuldergrøden, stemmeskuld og solskiven formes. Den vil give Camilliano visdom magt til at frelse folket. Det lyder mægtigt. Ja, det gør det. Men hvordan sikrer vi, at solskiven ikke misbruges? Det er da nemt nok. Solskiven skal indeholde 3 amuletter. Den ene amulet giver Camilliano, mens de andre to sidder på solskinnet. Aha, og når Camilliano har brug for hjælp, skal han bare sætte amuletten på plads i solskinnet. Dronning Almona vil hjælpe sin datter, og med de to kvinder er der håb for folket. Vi går straks i gang. Nu kommer din skarpe tunge i og løser din klogskab. Og sammen hænder vi løn med Camillianos hår. Her er et godt sted. Ja, her kan vi rigtig lækker danse. Og endda uden at blive forstyrret. Hvad har vi kur? Kun lidt frugter og blade. Og prinsessens byttebuks. Prøv at se denne frisyr. Er det ikke noget for dig? Den vil i hvert fald kigge lidt op. Lad mig nu se. Her er lige et større spejl. Kommer straks. Hej Camilliano, se en dejlig dag. Hvis der er en dejlig dag, kan man kun være glad. Kom, lad os hjælpe dig med at blive rig. Nej, stop nu lige lidt. Jeg kan sagtens selv redde mit hår. Lad os nu. Det er længe siden, vi har rørt med sådan et smukt hår. Se bare, hvor kønt dit hår bliver. Slap nu bare af. Du hviler dig. Du bliver mere og mere søvnig. Du vil bare sove. Nu sover hun. Vi låner lige, så er det helt sove. Yeah.
Almone, Almone. Er her nogen? Kom, dronning Almone. Dit folk har brug for din hjælp. Kom hen til os. Modtag denne solskive. Vi solskiven er respekt, så bliver de folk lykkeligt. Prinsesse Kemenaen skal være de folks redning. Giv denne omelet. Den skal altid følge og beskytte hende. Hvis du har brug for os hjælp, så kommer bare sådan omeletten på plads i solskiven. Men pas på kongen. Han var aldrig for sandheden om solskiven at vide. Han kan ikke tåle den magt, solskiven giver sin ejer. Camilliano! Se, Camilliano. I dag skal vi feste for guderne. De har givet os solskive, som bringer mig folk lykke og velstand. Og du skal have det smykke. Pas godt på det. Det må jeg fortælle til min far, kongen. Vent, Camilliano. Sig til ham, at guderne har sendt solskive til os. Men du må ikke sige noget om dit nye smykke. Far, far. Ja, min pige. Guderne har sendt en solskive til os. Det skal vi fejre. Vagter, før solskiven op til templet. Dette er den lykkeligste dag for hele vores folk og for mig. Hvor er dig? Se alle de dejlige ting. Prøv at se denne bluse. Det passer fint til det smykke, du også har. Smykke skal du ikke tænke så meget på. Det passer til det hele. Prøv selv. Det er et underligt smykke. Det føles så tungt. Det virker helt forkert til mig. Du må hellere selv tage det. Hey, det er mit! Kom med din frakke, Elkan! Det er mit, det er mit! Har jeg ikke andet hovedet med smykker? Se min bluse. Det passer perfekt til mit stærke ben. Kom med det, ellers du er halen af dig. Skal jeg hente vagterne? Det skal nok være sådan en møge unge, der kunne være sovnlig. Skal jeg hente vagterne? Vi slader, hvis vi ikke får os. Man skal lede længe efter sådan noget forkælde snakker som jer. Prøv om I kan fange mig. Jeg vidste ikke, du er så interesseret i pigetøj og smykker. Måske skal vi finde en kjole til dig. Den her er lige din stil. Nej, ellers tak. I kan godt få et smykke jer selv. Et mærkeligt smykke. Det er som om, den hele tiden smutter ud af hænderne på mig. Kom på ham, vi finder lidt middagsblad. Der er åbent selvbetjening. Hov, stop! Sådan kæft skal du også altid stjæle mine frugter. Den passer godt til prinsessen. Den tager jeg. Skal jeg svare skrive på regningen? Ja, gør du det. Det er det samme hver gang. Bare for det skrev, og kongen betaler ikke en krone. De sidste 2 måneder har jeg heller ikke fået penge fra slottet. Nå, skidt for det. Har forresten hørt, at prinsessen er blevet overfaldet? Det var nogle underlige fyre, som havde klædt sig. Fortæl, hvad skete der? De klippede hendes fine lange hår af, og så lægte de deres vej. Det lyder mærkeligt. Ja, det er nok noget, prinsessen selv har fundet på for at få en frisyr. Det kan være, for jeg tror ikke, at dronningen vil lade hende gå med de forhold. Du siger ikke noget. Ja, ja, ungdom udstads. Se, er det ikke sin vitter og skitter? Det er sandt. Jeg tager også til lidt musik og sang. Bare lad os få lidt fest på markedspladsen.